World Trade Center Ballerup er et moderne businesscenter, som åbnede den 12. september 2014. Selve begrebet World Trade Center er etableret tilbage i 70'erne i New York. Det blev kendt som en af de mest eksklusive kontorbrands i hele verden, og er det sådan set stadig. Her er mange forskellige virksomheder, store som små. Som lejer bliver man en del af et internt og internationalt netværk med flere end 300 World Trade Center i mere end 90 lande. Her kan man således møde nye samarbejdspartnere, nye kunder, og man bliver en del af et stort fællesskab i og uden for Danmark. Inde i World Trade Center blev der for mindre end 2 uger siden åbnet et healthcare center. De har en bred vifte inden for sundhed og velvære. Blandt andet har de åbnet et fitnesscenter, som har alt inde for styrke og koordinationstræning. Fitness from Ballerup is a right place to be. Jamen, vi er rigtig glade for at få det her healthcare center, som ligger i et erhvervsområde. Det er det første healthcare center, der ligger i et erhvervsområde i Danmark, og vi kan godt lide at være helt fremme på beatet i forhold til erhvervsliv her i Ballerup Kommune. Vi regner der med, at vi skal have mange flere med, specielt på velfærdssiden, altså omkring det her med at forkæle sig selv. Der mangler vi stadigvæk nogen. Vi har en byggemulighed på 10.000 kvadratmeter, enten foran eller bagved. Det har vi ikke diskuteret endnu eller lagt os fast på, men vi har en byggeret, og vores arkitekter er sat i gang med at slå nogle streger på og se, hvor det kan blive.